Velkommen tilbage til endnu en video her på kanalen. Det er morgen, og Christine, hun er lige taget afsted. Men jeg tænkte, at jeg vil starte nu, simpelthen for at vise jer, hvilke øvelser og hvad jeg laver ud igennem dagen. Jeg skal på arbejde nu. Arbejder hjemmefra, så det er... Jeg tænkte, det kunne slå to fluer med et smæk. Vi starter ud med at lave 10 gange 3 leg raises på hvert ben, og så propper jeg sgu lige noget af det her stads på herude, og ser om vi ikke kan, gøre det en 3-4 gange ud i løbet af dagen. Biofreeze, det virker pissegodt, og der står her 3-4 gange dagligt, så nu giver vi det et ordentligt forsøg, det her både med øvelser og creme de næste 3 dage indtil søndag, så må vi lave en status. Men jeg har lige et kvarter til, eller det vil sige 10 minutter, til at klokken den er 6, og så kan jeg ellers lige få spist noget morgenmad og lige lave de øvelser der. Og så jeg er lidt træt, men sådan er det. Det er altid sådan lidt besværligt at smøre ud, fordi det er sådan lidt klumpet, så jeg plejer altid at sidde lige og slå lidt på det og gøre det lidt varmt, og så plejer det at være sådan lidt mere medgørligt. Så skal jeg bare et godt lag på. Så. Bum. Så mangler vi altså kun én ting, udover selvfølgelig lige at spise morgenmad. Det er elastikfætteren her. Og jeg kan lige vise jer, hvad det er, jeg plejer at gøre. Begge fødder ind. Sådan der. Ups. Ej, nu vil den ikke sidde. Og så ellers bare, hvilke ben det er, man vil have. Op med benet. Og så skal man lægge mærke til, at den sene, der går lige der. Den der. Ja, den bliver aktiveret. Og det her, det gør jeg så 12 gange på hver fod, også 3 gange. Og den her rutine her, der er nu, som jeg lige har vist jer med leg raises, creme og elastikken, den vil jeg så lave ud igennem dagen. 3 gange mindst, helst 4. Men nu laver jeg lige dem her, så må vi se, hvad det næste klip det bliver. Så er det sgu blevet tid til endnu en omgang af Biofreeze, elastik og leg raises, så det får jeg lige ordnet, og jeg synes, det sjove er, at når man prøver det der biofreeze på, det bliver, sjovt nok, biofreeze, at det bliver koldt, og mod betændelsestilstanden, der er kulde jo fantastisk. Det er også altid derfor, hvis man får en fiberspringning, så er der jo den der, hvor man benet op og kulde på, og jeg kan ikke helt huske, hvordan det er, den er, men der er sådan fire ting, man skal gøre. Men jeg kan godt mærke, når jeg lige sidder og bevæger nu, at det føles dejligt, men sådan er det altid, og så når man kommer ud og løbe, så gør det lidt ondt. Men jeg er fordomsfuld, hvad vil jeg sige, fordomsfuld, fortrykningsfuld. nok om det. Jeg hopper lige i gang og får lavet øvelserne Biofreeze og elastikken der. Det sjove med de her øvelser og den her lille cyklus, det er jo, at det tager seriøst ingen tid. Jeg tror, det har taget under 5 minutter at lave de 3 gange 12 elastikøvelser, de 3 gange 10 leg raises og prop ny biofreeze på. Og det kan virkelig godt betale sig, hvis man ser bort fra biofreezen. Så det her med at lave daglige øvelser for at aktivere både sener og muskler, det er jo skide godt, og det tager jo ingen tid. Så det var egentlig bare lige den pointe, jeg vil have ud, at selvom du ikke er skadet, så kan du altså have stor gavn af at lave elastikøvelser
og egentlig bare små mobilitetsøvelser. Jeg synes, det er dejligt, og det var egentlig også noget, jeg gjorde meget før i tiden. Men så nu er jeg begyndt at løbe mere og mere, så nu skal jeg prøve at se, om jeg kan få det ind igen, fordi det tager altså ingen tid. Jeg kan også godt lide den fætter her. 1000, og den er skide nem. Man gør jo bare sådan her, man taber den. Så tager man sin fod, og så griber man fat i den. Og det er jo også en god, jeg kan godt lide den. Så er det sidste gang, vi skal lave øvelserne, og jeg har valgt også at tage 1000 med. Så dem får jeg ordnet. Det er altså 3 gange nu, inden for kort tid. Nu er klokken snart ved at være 2, og så tænker jeg, at vi tager en igen i aften, efter vores løbetur. For jeg har besluttet mig, at vi prøver at skulle lige benene. Jeg har også ligget med den her, som Kirstin har. Den der er herinde. Den der, til at massere læggene. Så det, den er super dejlig. Den kan klart anbefales. Det er lidt det samme som en massagepistol. Den her, den skal du bare ikke styre selv. Det er meget rart, hvis man lige sætter den på bord, og så lige smækker lægen op. Det er primært lægge og baglår, den kan tage. Det vil sige, at den har ret begrænset range, hvor massagepistolen den kan tage overalt. Og for eksempel recovery boots, de er også super, super fede. De er bare fucking svære og opbevare, og egentlig også når du skal bruge dem, fordi så kræver at du sætter dig ned statisk i en times tid, hvorimod massagepistolen, så den der til at massere lægelår, den kan du tage ud, sæt, så kan du lige bruge den kvarter ish på hvert ben, bum, færdig ind med den igen. De er små og nemme at opbevare, så massagepistol number 1, den til læg her number 2, og recovery boots det er nummer 10. Altså hvis du har pladsen og virkelig gider og har tiden til det også, så kan jeg klart anbefale dem. Jeg har ejet dem før. De er super fine, de fungerer. Jeg synes, massagepistol, det er virkelig noget, der rykker. Det er klart, alle løbere, alle cyklister, alle folk, der har noget med sport, og hvor de bruger deres muskler, ben, arme, køb massagepistol. Det er investering værd. Så er vi i kælderen, og det skab, der er lige der, det er vores, hvad jeg vil sige. Det er i hvert fald den, vores ting, de er. Jeg skal lige have et par shorts, fordi at de bukser, jeg har på her, der er lommen gået i stykker, så jeg kan ikke have min telefon med. Men vi skal ud og løbe en tur, men jeg pakker lige en pose, der ligger der med alt vores tøj. Hopper vi udenfor, så kan jeg lige fortælle, hvad det er helt præcist, vi skal løbe. Inden da, så hop lige ned, subscribe til kanalen og smid videoen et like, og så ses vi lige om lidt. Vi starter simpelthen med 10 minutters opvarmning, så har vi 3x9 minutter i sådan noget, der hedder 3.45, ja, det er faktisk 3.30 til 3.45, men vi lægger lige den lave ende, så 3.45, og så har vi, når de 3 gange 9 minutter der er løbet, så løber vi 45 minutters jog, så det er en af de hårde træninger, det er også halvanden time, vi skal ud på, så jeg håber, da benet holder til det, ellers så må vi jo så må vi bare ned og jog som det. Nu vil de hoppe op med vasketøjet, så lige over hente en park, som I kommer til at se lidt mere til om ikke så lang tid. Så husk selvfølgelig at subscribe, så I ikke går glip af, hvad jeg måske har købt. Så nu hopper jeg op. Nu begynder det vist også at regne en lille smule. Det blæser også en del. Jeg tror planen er, at vi løber til Utterlevs Mose og smadrer rundt om den. Og ellers så er det jo Damhussøen, Damhussengen, der bare ikke gider jeg sgu bare ikke. Der var også bare 4 km. Op til Utterlevs Mose, så jeg kommer til at løbe op ad bakke på de første 9 minutter. Og så er jeg jo ødelagt, fordi det er op ad bakke. Men vi prøver. Jeg smækker musikken i ørerne, så løber vi afsted mod Utterlevs Mose. 3 gange 9 minutter i 3.45. Så det bliver dejligt. Det er en god plan. Det er sjovt bare, at Kirstin hun skal ud på fuldstændig den samme. Så man kan sige, kan vide, hvor hun får sin inspiration fra. Nå. Jeg løber afsted, og så tror jeg ikke, vi tjekker så meget ind. Jeg tror egentlig, det bliver, når vi kommer tilbage. Det er sådan lidt svært at få filmet, mens vi ligger og løber stærkt. Nej, det kan være. Det er ved de 45 minutter. Der smækker jeg nok lige telefonen om. Vi ses. Der er faktisk kun 10 minutters opvarmning, og det har vi løbet lige nu. Men jeg har taget et valg i forhold til at løbe op ad bakken i jog, så at vi først efter bakken starter på vores 3x9 minutter, fordi ellers så kommer jeg simpelthen ikke i mål. Så bliver jeg brændt ud på den første, det gider jeg heller ikke. Så der er lige kvarters opvarmning.
og det er sgu bevidst valg. Så er vi også helt varme. Nå, det var bare lige det, jeg ville sige. Så er der rolig pause. Vi har taget de første 9 minutter, og de lå i sådan noget 3:36. Så nu prøver vi lige, om vi kan ramme en på 3:40 i hvert fald. Men benene er fint, så skal vi heller ikke presse, bare fordi det er blevet godt igen jo. Det var nummer 2. Min plan gik ikke helt. Det var 9 minutter, så 5-6 stykker sådan noget. Og det blev i 3:26 gennemsnit. Så det, nu må vi lige se, om vi kan gøre det på den sidste. Så kan det ikke være så hurtigt. Benene, fantastisk. De flyver afsted. Og det er derfor, de dage her, der skal man passe det på. Så 3:45 prøver jeg nu. 3:40 er nok mere realistisk. Så jeg har lige et minut mere, så jeg vil lige lægge ned i lommen og få pulsen helt ned igen. Jeg skal lige have pulsen. Så blev vi færdige med de 3x9 minutter. Og de første var vel en 3:36 i gennemsnit. Nummer 2, 3:27. Og nummer 3 her, der ligger vi på 3:27 i gennemsnit. Og pulsen var også godt op på de sidste 2 minutter. Der lå jeg med 180 slag i minuttet. Så det var en hård workout. Kroppen, det mentale var der i dag. Alt var der. I dag var en fantastisk træning. Så jeg nyder det. Det er så dejligt at løbe, uden det går ondt. Og at tiderne de bare sidder der. Det føles nemt. Så det er pisse fedt det her. Nu vil jeg jogge hjem. Og så mødes vi lige nede foran hoveddøren. Så kan jeg lige høre nogle stats. Vi ses derhjemme. Så blev vi færdige. Det blev til 21,2 deromkring. Med en snitfart på 358, så jeg lå rimelig godt hjem, uden det var hårdt. Altså pulsen var stadig de der 154-55, så jeg valgte egentlig bare at go with the flow. Det sjove er også, at den har jo nulstillet alle mine rekorder for i år, og i år har jeg ikke løbet et halvmaraton. Det har jeg så nu, så min PR lige pt, den her 1:24, løbet i dag, så man kan vel godt sige, at det har været et godt træningspas, så vi må sige tak til Christine. Nu skal jeg lige en tur i menu og hente en park, det vil sige tre. Så kan I selv lidt gennem, hvad det er, men jeg henter lige de parker der. Note til mig selv, at når du er ude og løber et hårdt pas og går i menu, så lad være med at gå i frugtafdelingen. Jeg har brugt 190 kroner på frugt, tror jeg, eller sådan noget, og iste og alt muligt lækkert. Så jeg var sulten. Jeg var lækker sulten, så jeg står lige og venter på, at der bliver grøn mand. Så tak fordi I så med. Husk selvfølgelig at like videoen og subscribe til kanalen. Nu er det grønt, nu må jeg hellere over.